Godmorgen. Jeg er Lis Randi Sørensen til efternavn, og det er år 2002, og jeg har været på festival næsten hele natten og ligner en dåse makrel. Og det er jo svært, men det er jo samtidig med bevis på, at festivalen stadigvæk lever, og den er god, men en gang imellem bliver jeg taget solbriller på, også fordi lyset er så stærkt. Jeg hedder som sagt Lis Randi og var lærer heroppe. En gang Helledi, som er en af de mennesker, som bor heroppe nu, fortalte, at han i virkeligheden havde startet Skagen Festivalen, fordi han havde gjort sin kone gravid, og derfor havde de brug for en vikar, som skulle være lærer på Kappelborg Skolen. Det blev jeg i 1969. Og så blev jeg rigtig glad for at være på Kappelborg Skolen. Samtidig med havde jeg nogle gode venner i Norge, fordi jeg havde været medlem af en viseklub i Drammen, hvor jeg arbejdede en gang imellem, mens jeg studerede som lærer. De mennesker var hammer gode til at spille folkemusik. Og det havde jeg lyst til at vise mine elever. Så jeg tænkte, at det kunne være fint, hvis de kunne komme ned og spille for mine elever, som dengang gik i første real på Kappelborg Skolen, som sagt. Og så begyndte i virkeligheden alt det, som nu har udviklet sig til det, som i dag hedder Skagen Festivalen. Mærkeligt at tænke på, hvordan det begyndte. Fordi det begyndte så småt, bitte småt, og i virkeligheden af nødvendighed havde vi brug for, at der var flere end mine elever, som skulle høre på det, som de lavede. Fordi det skulle gerne kunne løbe rundt økonomisk. Jeg havde ikke råd til at betale færgebilletterne. Lærerlønningerne var ikke særlig store ligesom i dag. Så jeg blev nødt til at få nogle mennesker til at komme ind også og være med til at høre på den, for at kunne betale færgebilletterne. Og så kontaktede jeg en af mine elevers far, Gert Parkholdt, for at høre, om han kunne være behjælpelig med at finde et sted. Og han sagde, at han havde en god ven, som hed Svend Lindhardt. Det er derfor, vi sidder her. For Svend Lindhardt bor herinde. Og her er Tuxens Villa. Og det var i virkeligheden her, det hele det startede. Jeg fik mine elever til at tegne nogle billetter. Første år tegnede vi dem alle sammen i hånden. Hvad skal man sige, halsen på en guitar. Troligt tegnede vi 6 strenge på hver guitar. Gav nummer på billetten, 150 stykker. Det tog altså flere dage at sidde derhjemme. Jeg fik 3-4 elever med til det. John Bøf, som han hedder, John Sørensen, John Baker, er der også nogen, der kalder ham. Kært barn har mange navne. Og Jens Kirkedal var 2 af de flittige tegnere, som tegnede billetterne. Grete fra Hyllemor Grete havde en forretning nede over for apoteket, og den søde forretning hed Hyllemor, og der blev billetterne solgt, de her håndmalede billetter, eller håndtegnede billetter, men næste år, fordi succesen var så stor, så printede vi dem ud på med kartofler, og så gik der lidt, hvad skal man sige, fabrik i det, eller lidt industri. Så printede vi billetterne med kartoffeltryk, og det samme det tredje år. Der kom jo mange mennesker, det var helt utroligt. Det var en fantastisk oplevelse at se, at det var en succes. Jeg havde også kontakt med Michael og Geihede, tror jeg han hed. Han var i hvert fald journalist på Skagens Avis. Og han gav den hele armen med, hvem der var, der kom. Og dem, der kom det første år, det var... Og det første år, det var 71. Det var sommeren 71. Jeg var på det tidspunkt allerede fratrådt som lærer i Skagen. Og arbejdede
som opvasker på Skagen Fiskerestaurant, som også åbnede det år ved hos Mads Peter og Kirsten Kruse, stegte rødspætter. Svend Lindhardt ejede jo det sted, så der var god samarbejde der. Og de mennesker, som kom og købte billetter, de kunne lige dække udgifterne til færgen. Men vi blev også nødt til at få noget at spise, mens de var her. Og det ordnede jeg med henholdsvis Svend Lindhardt og Mads Peter, mod at nordmændene, de spillede nede foran fiskerestauranten i en time hver dag, lørdag og søndag. Og så fik de gratis mad dernede fra. Det var den måde, det kørte rundt på. Det har så udviklet sig til den helt store happening, selvfølgelig. Undskyld, kunne vi lige tage en lille pause? Fordi... Ja, vi taler om, at økonomien skal løbe rundt. Det er jo altid folks store bekymring, om det kan det. Og det kunne det, som jeg sagde netop før, kun i kraft af, at Mads Peter Neumann gav maden til de kunstnere, og der kom mange tilskuere, som betalte nogle billetter for at høre de mennesker, som optrådte. Og de mennesker, der optrådte det første år, det var... eller jeg må faktisk lige sige, at der var ikke noget lokale leje. Altså i dag koster det 40.000 at leje badmintonhallen. Her koster det en flaske whisky, som nordmændene havde med til Svend Lindhardt, som tak for lån af atelieret, som jeg håber, vi lige kan gå ind og kigge på bagefter. Fordi det er egentlig utroligt, jeg har netop været derinde og tænkt på, at der var 150 mennesker, men det kommer vi tilbage til. De folk, som optrådte eller spillede, det var kun nordmænd, som sagt, fordi jeg havde været medlem af en viseklub i Drammen. Kapodasten hed den. Og der havde jeg truffet nogle nordmænd, som jeg frygtelig gerne ville spille for. Og det var blandt andet Lillebjørn Nielsen, Finn Kalvik. Og så var der en meget utrolig sød fyr, der hed Hans-Jørgen Højnes fra Haugesund. Han er desværre død. Boede i Danmark i flere år senere. Og så Morten Askli var også med det første år. Og også Kari Svendsen, Kari, lille Kari og lille Bjørn, de var gift på det tidspunkt. Hun er eminent på femstrengede banjo. Hende og Gert Gyding på Fele var med også det første år. Og det var helt utroligt. Det var vidunderligt. Og som sagt, så spillede de, og i pausen, mine elever kom naturligvis også. Altså, det var ligesom derfor, jeg lavede det. Og så havde de sammen med kriminalbetjent Lauritsen og hans kone, hvis datter også gik i den klasse, som jeg lavede det hele for. Hun hed Majse, eller det gør hun også i dag. Men de var også utrolig fine omkring det her. Richard Lauritsen og Gladys. Og de smurte bare ostemadder til folk, som spiste i pausen. Så blev der spillet en halvleg inde i atelieret, og så kom de ud i gården, og Lillebjørn havde Harding Fælen på. Der blev danset herude i pausen, spist ostemadder. Selvfølgelig var vejret hammer godt, fordi det var det altså bare. Det var i juli måned 1971, men jeg er ikke sikker på, at det var den sidste weekend. Men det var lige der omkring, for vi havde netop fået ferie fra skolen. Og... Men om det var den sidste weekend, det husker jeg desværre ikke, men jeg tror, det var. Så boede de nede hos mig på det tidspunkt, boede jeg på Museumstien hos fru Margotten ved siden af Skagens Museum. Og der var lige plads til os alle sammen. Altså, vi var jo mellem 25 og 30 alle sammen, så vi kunne sagtens finde ud af at sove på gulvet og oven på hinanden og under hinanden. Og det gik fint. Vi hyggede os og havde det. Det var en utrolig oplevelse. Så det fortjente en gentagelse. I 72 blev det gentaget
Nu begyndte det jo nærmest at blive en tradition. Eller jeg ved ikke, hvor mange år der skal til, for at det bliver en tradition, men i 72 gentog det sig. Samme procedure som sidste år. Svend Lindhardt blev spurgt. Han sagde ja. Mads Peter blev spurgt. Han sagde ja. Michael Geihed trykkede på presseknapperne. Hyllemor solgte billetterne. Eleverne tegnede billetterne. Og folk kom. Der var udsolgt allerede før aftenen skulle foregå. Det var jo vidunderligt for mig, for det var mig, der ligesom havde økonomien i klemme. Billetterne, eller ja, færgebilletterne skulle jo hentes ind. Så det var fint, at de var udsolgt. Det første år var det én aften. Det andet år lavede vi det to aftener, fordi der var rigtig knald på. Og der var stor efterspørgsel. Kun skagboer, tror jeg. Og måske en enkelt turist, men det var primært skagboer. Og det appellerede igen til tredje år. Det var selvfølgelig nogen andre nogen, eller det var ikke nogen andre nogen, der kom det andet år. Det var os, Finn og Finn Kalvik, Lillebjørn og Lille Kari Svendsen. Men det andet år var der også nogle nordmænd, der hed Knudsen og Lydviksen, som væltede det hele. Og det tredje år havde vi lidt irsk indover, men også fra Norge. Tony Sheehan og David. Morten Askli på ukulele. Lillebjørn igen. Og så sagde Lillebjørn, du skal ikke du lage en skikkelig festival. Og det fik mig til at tage en tur til Norge sammen med Lillebjørn og kigge på nogle festivaler i Haugesund og i Arendal. Og jeg gik rundt med store øjne og lurede på, hvordan de gjorde det hele. Hvordan der blev lavet plakater, hvordan der var festivalcamping og alt muligt. Så i 73 besluttede jeg mig for at forsøge at lave en festival. Det her var jo ikke festival, det var jo viseaftener. Men jeg lyttede til Lille Bjørn og ringede til kommunen, til Nibe Hansen, som var borgmester, og spurgte, om det var muligt, at han måske kunne give nogle penge til det. Og tiden var ikke moden til det der. Der var også en etableret en viseklub på basis af de her aftener. Der havde man startet en viseklub. Der henvendte jeg mig også. Der mente de heller ikke tiden var moden til den slags. Men Richard Lauritsen havde lavet et rigtig godt stykke benarbejde på det tidspunkt. Han var også med i viseklubben. De gik med til at være med til. Ja, efter en kort pause, må jeg sige, at nu fik jeg jo så sammen med Lillebjørns input ideen til at starte en rigtig festival. Skagen Visefestival havde jeg besluttet, den skulle hedde. Og efter at have henvendt mig til den daværende viseklub og til borgmesteren, som alle sammen stort set ligesom sagde, at tiden ikke var moden til den slags. Sådan har det jo altid været i Skagen. Man er konservativ på sit plan. Men jeg er samtidig med, for det første, ikke inkarneret skagebo, og for det andet, utrolig vedholdende, hvis jeg har en idé, jeg tror på. Min idé var at samtidig med velvidende, at der havde været nogle malere, var nogle malere, som var utrolig inspireret af det nordiske lys, og Krog fra Norge var der, og Maria Krøyer havde haft noget kørende med den svenske musiker Hugo Alfvén, og Eva Taube havde været en tur i Skagen, og det ene med det femte gjorde, at det var så utrolig skandinavisk, og jeg vidste, at
Der var så meget, der var uhørt meget musik, som kunne delagtiggøre os til vanvittigt mange mennesker. Der havde aldrig været en festival i Skagen, eller i Danmark, for den sags skyld, som ligesom kunne det, som jeg tænkte, Skagen var syet til, skræddersyet til, nemlig havet, himlen, sandet og alt det romantik og alt det kreativitet og alt det kunstneriske, der var. Det var en skandinavisk visefestival, der skulle laves her, baseret på al den smukke visekunst, som Skandinavien havde at byde på. Så det troede jeg på. Kommunen troede ikke på det. Jeg gik ned i sparekassen og snakkede med Kurt Strand og sagde, ved du hvad, hvis jeg har en bil, den er 6.000 kroner værd, kan jeg låne 6.000? Og det sagde han, fint, det kan du godt. Og jeg skrev rundt til alle dem, jeg synes, der skulle være med. Cornelis, Bresvig fra Sverige, Lillebjørn fra Norge, Birgitte Grimmestad prøvede også at skrive til, og Poul Dissing fra Danmark, og satte et program op på 3 dage, fredag, lørdag, søndag, med nogle hovednavne fra de 3 forskellige lande. Og indimellem tænkte jeg, så kunne det være fint også at have nogle mennesker, som måske ikke lige havde et navn, men kunne få et navn. Derfor inviterede jeg for eksempel daværende Awesome Rain med Martin Lykke, og Chris hed han, og Michael Mønster. De er optrådt i pausen, han har sagt, imellem, ligesom John Sørensen gjorde, og Jens Kirkedal var også oppe og optræde, og flere andre. Mogens Brems, kan jeg huske, jeg også inviterede. Det var en pussy oplevelse. Jeg gik hen til ham, træffede ham ned på parkeringspladsen foran hospitalet, og sagde, hej, kunne du tænke dig at optræde på sommerens første visefestival? Det ved jeg ikke, men det må du snakke med Lise Randi om, sagde han. Og så måtte jeg jo sige, det var mig. Og så sagde han ja. Han gav nogle numre. Der var flere fine folk, der gav numre. Fredag, lørdag, søndag. Viseklubben bakkede mig op på dagene. Richard Lauritsen bakkede mig op hele tiden. Dejligt mand. Dejlig mand. Skagen Visefestival. Eller Folk Festival. Men i dag bare hedder Skagen Festival. Publikum stod i kø her i gården. Mine elever, Jens Kirkedal og John Sørensen og Jeppe og Lotte Hauschild og Claus Trane og Charlotte Åby og alle de andre vidunderlige mennesker. De stod og tjekkede billetter af. Nana Sønderholm, kan man. Og så gik folk ind, at der var ikke nogen stole herinde. Undtagen. Og på de stole sad henholdsvis fru Schell, Anker Kær og Svend Lindhardt. Det var de 3 mennesker, der fik lov til at sidde på stole. Alle andre, voksne og unge mennesker, de sad på gulvet, og der var stole fulde. Jeg tror, i det her lille rum, relativt lille rum, der var vi 150 mennesker. Og så stod nordmændene heroppe. Thank you.